Når jeg hører musik, så har min krop bare lyst til at gøre nogle ting nogle gange. Så kommer det bare til mig. Altså, vi har alle sammen stået i byen og rystet røven lidt og tænkt, det kan jeg godt. Men jeg tror ikke, det er noget helt andet, end at stå i byen og ryste sin røv. Første gang, jeg sådan så noget med twerk, jeg vidste ikke rigtigt, at det var twerk og sådan, men det er faktisk et par år siden, hvor jeg så nogle videoer på nettet med piger, der kunne ryste deres røv på en sjov måde. Jeg kunne bare se, at der var nogen, der kunne ryste deres baller på nogle måder, som jeg i hvert fald ikke kunne finde ud af. Og så prøvede jeg faktisk nogle af de der øvelser, bare for at se, om jeg kunne, fordi jeg tænkte, wow, hvordan fanden gør de det? Nogle af dem, jeg danser sammen med, de har en lidt fyldigere røv, end jeg har. Og jeg har da taget mig selv i flere gange og tænkt, det ser bare meget bedre ud at twerk, når man har lidt mere på banen. Det gør det bare. Så jeg har da faktisk på et tidspunkt tænkt, at jeg godt ville have et større røv. Selvom det havde jeg aldrig troet, jeg skulle.